Hej, jeg hedder Emma og arbejder for Shopify. I denne video skal vi tale om at udarbejde et logo, og vi giver dig nogle nyttige tips, du kan tage i betragtning, når du skaber dit logo. Hvis du kun lige er startet, anbefaler vi, at du holder det enkelt og bruger et af de mange gratis værktøjer, der findes online. Et af de mest brugte er Canva, som du finder et link til i videobeskrivelsen. Hvis du har tid og kender til programmet, kan du også bruge Photoshop til at skabe dit logo. En anden mulighed er at ansætte en designer til at skabe et logo for dig. Her er et par tips, du kan tænke over, når du designer dit logo. Det er vigtigt at have et logo, der er nemt at genkende. Prøv derfor at undgå for mange detaljer, så det ikke bliver for kringlet. Tænk på, om en kunde hurtigt ville kunne tegne en skitse af logoet. De bedste logoer har denne kvalitet. Tænk på Apple eller Nike. Deres logoer er nemme at genkende, huske og genskabe. Det kan også være, at du vil have flere versioner af dit logo. Shopify har for eksempel en version af logoet, der fungerer godt på kvadratiske områder, og et, der er designet til vandrettede områder. Tænk på, hvad logoet skal signalere til din ideelle kunde. I fremtiden vil dit logo være en visuel udløser for de følelser, der associeres med dit brand. Det er et effektivt aktiv for din virksomhed. Jo mere dit brand vokser, jo mere effektivt bliver dit logo også med tiden. Tak fordi du så med.